Formålet er at tjene nogle penge, fordi vi skal give nogle penge til Afrika. Score din kæreste igen, score din kone igen, din mand igen. Og der var allerede gang i noget der, ja. Og det er ren scoring. Alle de her mennesker, de arbejder gratis, og hele overskuddet går så til Danmarks Indsamling. Midt af en af de 3 pengeyngler, vi har på 4-trekanten, hvor hun har fået en 1000 kroner seddel i mandag, så skal hun gerne returnere på fredag med så mange penge som muligt til os. 3. Lidt anderledes. Vi skal have sådan en aften, og vi skal have fokus på scorologi. Kunsten at score sin kone, kunsten at score sin mand, eller kunsten at få ham til at score en. Altså, jeg regner ikke med, at jeg skal på arbejde i morgen. Men jeg er jo sygemeldt, så jeg bliver nødt til at blive hjemme i sengen. Vi har en plan. Ja. Jamen, jeg håber, vi får nogle gode kneps til, hvordan vi kan nedlægge det modsatte køn. Min svigerfar, som er derhjemme, han har sagt, at hvis vi skal bruge dem til noget, så vil han gerne være taget afsted. Jeg regner med at få noget at vide om, hvilken betydning kropssprog har i en fløjt. Vi skal høre noget om noget flytteri, noget small talk, og ja, når man møder nogen i byen. Det bliver sjovt. God aften og rigtig, rigtig hjertelig velkommen. Det er enormt dejligt at se så mange mennesker. Jeg har jo taget min mand med for at være på den sikre side. Man kan jo score sin leder, man kan jo score sine kollegaer. Det her med at score er i virkeligheden et udtryk for, at man får nogle andre til at have lyst til mere af en. Så prøver I alle sammen at kigge op mod mig nu, og så prøv at se, om I kan skrue på den. Prøv at skrue på den der med, hej med dig. Jeg synes, det her det er rigtig, rigtig sjovt, fordi at hvis vi skaber mere intensitet, så får vi simpelthen så meget igen. Det er ligesom, når man kommer ind i en elevator, det ved jeg ikke, om I har oplevet, men når man står der, folk går i trance. Man står i den der elevator, og det eneste, de kigger på, det er de der røde tal. Og når så døren går op, Vi står her ved slutningen af den store scoredag, og jeg tror, at alle har været glade og tilfredse. Rigtig sjov oplevelse, hvor vi fik rørt lattermusklerne og fik brudt nogle grænser. Der var mange ting, jeg lærte der. Så det var pisse fedt. Super godt. Ja. Scoringer, det er fuldstændig ligesom et håndværk. Det er noget, der skal øves og trænes. Vi vil have flere scoringer, både på arbejdspladsen og derhjemme og i fritidslivet.